Hej og velkommen til. I dag skal vi lære at regne på den metode, som nogen kalder den med kassen, eller den kinesiske metode. Men uanset hvad vi kalder den, så vil jeg vise her, hvordan den fungerer, så vi kan bruge den. Lad os tage eksempel nummer 1. Vi tager 13 gange 4. Okay. Når vi bruger den her metode, så skal vi lave en kasse, som kan indeholde alle vores tal. Det første tal, det står i toppen af kassen, og det næste tal, det står i bunden af kassen. Så lad os lave en kasse. Der skal så være plads til 2 tal øverst. Øjeblik. Det var bedre. Okay. Så der skal være plads til 2 tal heroppe i toppen. Det vil være en streng. Og så skal der være plads til så 1 og 3. Og så skal der være plads til 1 tal herover. Så laver vi lige kassen færdig. Når vi så har kasser, så i hver kasse skal der være en skråstreg, som går fra den ene kant til den anden kant. Og så er vi klar, når den ser sådan her ud. Godt. Så starter vi herfra. Vi siger 4 gange 3. Det giver 12. Så skriver man 10'er-tallet her, så det var 1. Og man skriver 2-tallet hernede. Så er vi færdige med det regnestykke, så siger vi 4 gange 1. Det er 4. Så skriver vi 4. Det, der er vigtigt at huske med den her metode, det er, at alle de her trekanter, som vi inddeler vores firkanter i, de skal være fyldt. Så hvis det kun giver her 4, så skal vi altså skrive 0, for at sikre, at alting er udfyldt. Godt. Nu kommer de her skrå streger ind i billedet, fordi der er ligesom plads til 1, 2, 3, hvis man ligesom ligger med linealen sådan her. Så her, hvis man lægger alle de tal sammen, der står der er kun et tal, så det er til at finde ud af. Det er 2, så lægger vi den der, det er 1 og 4, det giver 5. Så lægger vi den der, 0, det giver pænt meget bare 0, så vi behøver ikke skrive 0 foran. Så det er ligegyldigt. Det vil altså sige, at 13 gange 4, det er 52. Det er en smart regnemetode, fordi den ligesom bryder det ned til nogle nemmere regnestykker. Godt. Men lad os prøve at tage et lidt mere svære eksempel. Jeg skal lige finde min... Nej, jeg vandt den her, så vi... Godt. Eksempel nummer 2. Der tager vi 56 gange 19. Der skal være plads til 2 tal for oven og 2 tal nedad. Det vil sige, at vi skal altså have 4 kasser. Godt, 4 kasser. Det er her. Og jeg synes, når vi bruger den her metode, så er det vigtigt at sørge for, at man har plads nok at skrive i. Og jeg har selvfølgelig en hel tavle, så den er nemt for mig, men også på papiret. Vær lige sikker på, at der er plads nok. Så skal den inddeles i 4 kasser. Så her skal stå 56. Og her skal stå 19. Sådan der. Og så laver vi de der... irriterende de her. Og så laver vi diagonalerne. De her skråstreger for at gøre firkanterne til trekanter. Den skal helt være ned. Og her. Større kasse, samme princip. Men vi starter herfra. 9, 6, 9 og 6, det er 64. Nej! 9 og 6 er 56. Det vidste jeg godt, hvis nogen skulle spørge. Nej! Okay, sidste 3. gang er lykkens gang. 9 gange 6, det er 54. Det vidste jeg godt. Sådan. 1 gange 6, det er... det er så 0 og 6. Husk det der med, at alle felter, de skal udfyldes. Så vi husker at skrive de nuller der. Og det er ligegyldigt i hvilken rækkefølge vi fylder de her felter ud i. Det er bare vigtigt, at alle felter bliver udfyldt. Og det er også vigtigt, at man er bedre til hovedregning end visse andre, vi ikke nævner. Men 9 og 5, det er altså 45. Den er jeg sikker på. Og 1 og 5, det kan jeg også godt finde ud af. Det er 5. Så er det, de her diagonaler kommer i spil igen. Og så skal vi altså lægge dem sammen. Så vi lægger den her. 4 og 4, det giver 4. Altså bare 4 giver 4, ikke? Så 6, 5, 5, det er en 10'er-ven, så 10, 16. Og så 16, så har vi jo så en 10'er, som så bliver ført videre til den næste. Jeg kan godt lide at skrive det ved sådan en lille plus 1 heroppe.
0, 5, 4 plus 1, det giver 10. Igen 0 plus 1, 0 plus 1 giver 1. Så vi skriver 1. Så 56 gange 19 for tredje gang giver 1, 0, 6, 4, altså 1064. Det kan vi så skrive herop. Så har vi regnet 56 gange 19. Jeg håber, du er bedre til hovedregning, end jeg er. Men det her det er altså en sjov måde at regne store tal sammen på, og en meget sådan overskuelig måde, hvor man ligesom bare arbejder sig igennem alle de her trekanter. Hvis der er andre matematiske ting, du har lyst til at prøve at gennemgå her på tavlen, så skriv det som en kommentar under videoen. Husk at like og subscribe, det betyder vildt meget. Vi ses i den næste.